Hvis du lige nu så tænker, hvad er det, du har gang i? Så er det her bare en lille informationsvideo omkring DFC, aka Danish Fundcraft. Fordi vi har nogle spørgsmål og nogle usikkerheder. Og dem vil jeg gerne forklare lidt om. I skal, godt nok sidde og spille Minecraft lige nu, men det skal ikke tage af. Det er bare sådan, I har noget at kigge på imens. Og ja, inden jeg starter vil jeg gerne indrømme, jeg har en virkelig skrald computer, og der kommer til at være meget lag. Men ideen med det her er sådan set ikke YouTube. Ideen er, altså budskabet, det jeg mener med det er, at det kan godt være meget svært, du ved, at komme ud til dem på Danish Fundcraft Skype-gruppen, og altså generelt bare alle på én gang. Så derfor så oprettet den her kanal, hvor I forhåbentlig kan få svar på jeres ting. Hvis I har noget, I gerne vil spørge om, men som ikke bliver nævnt i den her video, så må I selvfølgelig gerne skrive til mig. Min e-mail, eller ikke min e-mail, men serverens e-mail, den ligger i noget description, og det er kun mig, der får adgang til den. Der er ikke nogen af staffmedlemmerne, der får adgang, så hvis du har et spørgsmål, så skal du bare vide, at når du sender det ind, så er det kun mig, der ser spørgsmålet. Det er ikke alt muligt andre. Godt. Den første ting, det er det her med, at serveren den er lukket. Og det er det på grund af, at da vi skulle, mig og min mor, serveren hostet under min mors dankort, så da mig og min mor vi havde aftalt, at min server den selvfølgelig skulle expanded, eller hvad det hedder, du ved, hvor man udvider det. Jamen, så kom hun hjem, og sagde, at hendes kort var blevet lukket. Og så tænkte jeg, what? Og det var den simpelthen på grund af, at Mastercard lige nu er i gang med at teste deres kort for et eller andet indbrud, eller et eller andet security, hvor de låser nogle kort, og så finder de jo, så misbrug eller sådan et eller andet åndssvagt. Jeg sætter mig ikke rigtig ind i Mastercard. Eller generelt bare den kort. Generelt bare kort ind i. Så det var simpelthen det, der skete, og der var min mor så heldig, eller det var hendes dankort. Så derfor har vi jo ikke mulighed for at kunne åbne den. Heldigvis har jeg snakket med min host om, at min server den lukker selvfølgelig ikke for evigt på grund af det her. Men kortet er slukket i en uge, og den er lukket i 5-6 dage nu. Og der er vi virkelig ked af, at jer, der har celler, I mister dem. Mange af jer. Der er nogen, der har købt det sådan helt til februar eller sådan noget åndssvagt. I beholder selvfølgelig. Det, men jer, der kun har købt det i nogle dage lige begyndt, det er vi virkelig ked af. Men vi har ikke så meget at gøre ved det. Vi kan desværre ikke gøre noget ved det. Og med rangs, altså jo, og ting, vi kunne jo godt give ting og sådan noget tilbage. Men så er vi bare bange for, at folk vil udnytte det. Så derfor er det ikke noget, vi gør. Desværre, og det er vi virkelig ked af. Vi er virkelig ked af, at det her problem generelt er opstået, fordi det har overhovedet ikke været vores mening. Og det var selvfølgelig heller ikke med vilje, men ja, vi kunne jo på ingen måde gøre for det, vel. Men serveren den forventes klar om en virkelig lang tid. Og vi er virkelig ked af det, men vi kan ikke gøre noget ved det. Nå, næste ting. Vi har den her gruppe på Skype. Jeg kan lige vise den. Ja, herinde. Og der er vi 74 tilbage. Der har vi lige nogle informationer. Og det er, at hvis at du ændrer navnet til Danish Fundcraft, jamen altså først og fremmest, hvis det er noget, et eller andet, som egentlig ikke er anstødeligt, men bare træls, så bliver jeg selvfølgelig ikke kigget fra samtalen. Så bliver navnet bare ændret, og I får en lille advarsel. Og I får garanteret også noget i noget tid. Det er sådan straffen for det. Det er ikke fordi vi var onde, men det er lidt irriterende, at folk de går ind og ændrer til alt muligt. Der var for eksempel en, der ændrede til Pigcraft, eller sådan et eller andet. Men hvis I ændrer den til sådan noget, eller anstødeligt, jamen så er vi ked af at sige det, men
så bliver I altså fuldstændig kigget for en samtale, og I kan ikke blive addet til den igen. Så det var den ting. Den anden ting er, at jeg ved selv, hvor træls det er at blive addet til en samtale, man overhovedet ikke vil noget med at gøre. Og man forstår ikke, hvorfor man er blevet addet til den. Og vi tvinger jer jo ikke til at være medlem af den. Hvis det vi tænkte, det var bare for at få budskab omkring serveren hurtigt ud. Altså hvis der var spørgsmål og sådan noget, og så hurtigt kunne svare på dem og sådan noget. Og ikke mindst at fortælle folk, at vi har startet det her. Ja, så hvis I tænker, det magter ikke, men I på en anden måde kender mig eller nogen andre, og I ikke har lyst til at leve, men I er mega træt af det, altså skal I overhovedet ikke være ked af. Altså, ja, jeg kunne da ikke se, hvorfor I ikke skulle gøre det, men hvis det nu er, at I egentlig er meget træt af at være medlem der, så log ud. Det er helt fint liv. Vi starter som 120, og vi er 74 tilbage. Grunden til, at vi lå det ud til alle de her mennesker, det var fordi, at så tænkte vi, at så kunne dem, der interesserede sig, så kunne de blive at, eller hvad, ja, kunne de være medlem og få noget ud af det. Selvfølgelig til at ikke noget interesse i det. I er jo selvfølgelig ikke tvunget til at blive. I kan lige, der er et eller andet sted, hvor der står forlade samtalen. Det er helt fint med os, altså. Så det skal jeg bare lige vide. Ja. Jo, så er der nogle ting omkring kids og ranks og sådan noget på serveren. Der kan vi bare lige sige, I kan godt ansøge om at få... nu kommer jeg lige væk fra det igen. Jo, I kan godt ansøge om at få byer og hjælper og mods og alle de der ting. Det skal bare gøres under den e-mail, som jeg sender til jer. Eller som jeg lægger ned i beskrivelsen også. Det er den eneste e-mail, jeg må skrive til. Lige pt, der står der min rigtige e-mailadresse inde i sporen, men det var inden jeg oprettede den her e-mail. Og det er community. Så det bliver ændret selvfølgelig. Det skal dog siges, at hvis I player og staffmedlemmer om at kigge jeres ansøgninger, jamen så går vi ind, og så bliver det denied med det samme. Fordi der skal også være lidt respekt for os, fordi vi er virkelig travlt. Så det synes jeg kun er mere eller mindre fair. Så må jeg have holdning til det, men de skal vide, det er jo ikke for at være ond, men det er bare sådan der. Ja. Det var pt det, og pt de ting, der var forvirringer om. Hvis I har spørgsmål, så må I både skrive ind på Skype og ind på samtalen. I må også gerne lov til at skrive til den her e-mail. Det er helt fint. I skal bare lige vide, den her YouTube-kanal, aka Gmail, er ikke skabt for at få subs eller likes, eller generelt bare blive generelt bare opmærksomhed. Det er ikke derfor, den er lavet. Den er lavet på grund af, at fordi vi gerne vil sprede budskabet om det her. Overhovedet ikke. Der er ikke nogen andre ting om det. Og igen, hvis I ikke synes, det er noget, der interesserer jer, så må I gerne leave. Og I er overhovedet ikke tvunget til at sub eller like. Like er nok det, der betyder mest for mig. I må også gerne sub. Men like, det er sådan lidt på en måde at fortælle på. Det kan vi godt lide. Selvfølgelig så er I også meget velkommen til at sub. Det skal ikke være det, altså. Der var også en ting mere, men nu har jeg fandme glemt det. Jeg kan ikke huske, hvad det var lige nu. Nå, guys, jeg må ærlig indrømme, jeg kan virkelig ikke huske det lige nu, hvad det er. Og jeg har en meget klam pil i øjet. Men hvis jeg kommer på det, eller hvis der er nogen, der spørger om det, så svarer jeg selvfølgelig på Skype, og jeg kan også godt svare ind på YouTube. Det er ingen problem. Men jeg håber, at I kunne bruge den her video til noget, og ikke har en følelse af, at der er for meget reklame over, for det er det ikke. Det er kun til dem, der er interesseret for serveren. I må have det mega godt. Har I et spørgsmål, så skriv til mig. Jeg svarer rigtig gerne. Hej.